stille og roligt ved at få de sidste mål. Sørg for hurtigt at få noget tøj på. Sørg for at få noget at drikke. Lige tæt derovre ved siden af startnummerleveringen. Det må gerne bruges. Så har vi jo den store præmie. En cykel fra Kilos. Tillykke med det. Vi ses igen til næste år. Det er bare i orden. Det gør ikke noget. Ej, hvor fedt. Hej. Hej. Så er de nye Street Sport kommet. Ej, hvor er det dejligt. Ja. Kunne du tænke dig at få noget information om? Det vil jeg rigtig gerne. Ja. Der er 7 Shimano indvendige gear. Du skifter gear her. Et gear op og gear ned. Så er der forsikringsskrukken lås. Drejer lige nøglen. Så tager lige. De udløber bagpå. Så er der samtidig lang tid på batteriet. Det er rigtig smart. Ja. 200 timer cirka på et batteri. Før Det var lang tid. Ja. Dobbeltbundne fælge. Så du har en høj profil, så du har et utroligt stærkt fælge, selvom du har et smalt dæk. Så du har et punkterfrit dæk. Hvad betyder det? Det betyder sådan set, at du kan køre en tegnstift ind, uden at du punkterer. Det er smart. Ja. Den har jo bare det hele. Ja, det har den. Er det ellers noget, du vil spørge om? Nej, ellers kommer jeg jo bare ind. Det skal du bare gøre. Du er altid velkommen. Tak skal du have. Selv tak. Og tillykke med det. Tak for den gode service. Tak. Hej. Hej. Hej igen. Hej. Er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Skal du have en elcykel? Nej, jeg skal ikke have en elcykel, Nej. men jeg lovede min mor at kigge på nogen, når det var, jeg alligevel skulle herop. Ja. Der er et par modeller her. Har jeg nogle flere herovre også? Er noget, jeg skal fortælle dig noget om? Nej, det behøver du ikke. Hvis du bare har en brochure. Ja, det kan du tro, jeg har. Værsgo. Der er blandt andet på Kilimos de nye. Og så er der nogle andre brochurer om bag. Er det dyre? Nej, det er det i hvert fald ikke. Og det bliver hun glad for. Ja. Du sætter hende bare op, så skal jeg nok hjælpe hende. Det vil jeg i hvert fald gøre. Det er on. Hej, hej. Hej. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe fruen med? Min datter har fået en brochure hos jer Ja. på en elcykel. Og sådan en af Kilimose skulle jeg godt tænke mig at få. Ja. Fordi jeg kunne godt tænke mig at cykle noget mere, og man bliver jo ikke yngre med årene. Nej. Jamen, der står en lige her.